Vi vil tage og bede en lille bøn. Far, vi takker dig, fordi vi kan samles og dele dit ord, som er den vidunderligste af alle skatte, du har givet os. Det er mere værd end guld og sølv i dynger. Og vi takker dig for det, du har efterladt os med forståelige historier, beretninger, teologi, som giver os en dyb, dyb indsigt i, hvem du er og hvad din plan er. Luk vores øjne op, så vi ser underne i din lov. Det beder vi dig om. Og så beder vi dig, far, om at du kommer os nær den enkelte med vores behov. Vi har sådan brug for at mærke dit favntag og dit nærvær. Amen. Kan det blive? Det kan nok ikke blive ret meget højere. Sådan. Det er fint. Josfa stod over for to kolossale, kæmpemæssige problemstillinger, som vi også gør. Med hvilken ret kunne jøderne drive beboerne, der allerede boede i Israel? Med hvilken ret kunne de gøre det? Det er et voldsomt spørgsmål. Det er lige så aktuelt i dag, som det altid har været. Det andet er, hvad er baggrunden for og betydningen af, at jøderne fik og har landet den dag i dag? Vi skal den her første time grave meget dybt. Vi skal lave et bibelstudium, som er i den grad aktuelt og vigtigt at forholde sig til. Vi skal i hvert fald også som kristne forstå, hvad der er baggrunden for, at jøderne har landet. Josva stod pludselig i et voldsomt tomrum. Der er ingen af os, der ikke har prøvet det. Nogen har prøvet det i langt stærkere grad end nogen af vi andre. Men der har været et tomrum, fordi Moses var væk. Det er Moses, der har båret byrden i 40 år. Hver dag. Josva har på sin vis kun været tilskuer. Jeg ved, at nogle af jer er blevet kastet ind i den slags opgaver, fordi der skete nogle ændringer, og fra dag til anden kom ansvaret til at hvile på skuldrene. Der er også nogen, der i jeres personlige liv har oplevet det her ved at miste. I princippet er det noget af det samme. Vi er hurtige til at sige, ingen er uundværlige. Det er kun og altid kun den halve sandhed. Det er lige så rigtigt at sige, ingen kan erstattes. Ingen. Og vi skal leve med begge dele. Og det skulle Josva. Han skulle leve med, at ja, Gud kan gøre det. Men vi har ikke Moses mere. Det har været en kolossal opmuntring, da Gud åbenbarer sig for Josva og siger til ham, vær frimodig og målbevidst. Du skal få lykke til at lede mit folk, og de skal erobre hele det
land, jeg lovede deres forfædre. Josvas opgave er altså veldefineret. Gå ind og tag landet. Løftet står urokkeligt, og det kommer vi til at understrege i aften. Og nu skulle Josva være Guds udvalgte redskab. Der skulle opfylde det her løfte. Josvas opgave har været gigantisk. Og det har digtere så skrevet om lige siden. Jeg har det her hængende hjemme på min opslagstavle. Guds løfter er evige stjerner, som tændtes i tidernes gry. Dækker en sky af dem nu og da, de tindrer dog altid på ny. Hans løfter er ment, som de lyder, til brug på den håndfaste jord, og bag dem står en almægtig Gud, der aldrig, aldrig, aldrig svigter sit ord. Nu skal vi lave et lille studium. Og det bliver spændende, og jeg er helt på det rene med, at den her slags ting sker ikke i menigheder i Danmark mere. Det hørte min barndom til, når der kom store kanoner fra Sverige og Norge og udlagde ordet og alt det her andet, som jeg kan huske som dreng. Og jeg skal ikke sammenligne mig med nogen af dem, men jeg skal sige, at vi skal prøve at lave et bibelstudie. Sådan for alvor, hvor vi graver os ned for at få fat i, hvad er det her for noget, at jøderne går ind og erobrer et land. Og jer, der har læst Josua-bogen og Dommerbogen, I har nogle gange måtte tørre sveden af panden og tænkt, det er barske ting, det her. Hvorfor er lige de par bøger med i Bibelen? Harmonerer det med min opfattelse af, hvem Gud er? Vi prøver at nærme os et eller andet. Så vi skal lave et studium, hvor vi skal se nærmere på den pagt, Gud indgår med Abraham. Hvor løftet om landet står meget centralt. Men det rejser altså en række kontroversielle spørgsmål, som kristne har levet fint med i alle årene. Det har ikke voldt problemer, men de sidste 100 år, eller 50, eller 25, der er det blevet meget kontroversielt i vores tid. Og der er ingen af jer, hvis jeres nabo skulle komme ind og sige, vi ved, at du er en kristen, og du læser Bibelen, kunne du anbefale mig at læse en bog? Der er ingen af jer, der vil sige, start med Dommerbogen. Det er 100% sikkert. Måske det modsatte kunne være tilfældet. Hvis I starter med Mosebøgen, så spring over. Så, ja. Herren havde sagt til Abraham, forlad dit land, dine slægtninge og din fars hjem, og tag afsted til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil velsigne dig og gøre dig til stamfar for et mægtigt folk. Jeg vil gøre dig kendt vidt omkring, og du skal blive til velsignelse for mange. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og forbande dem, der forbander dig, og gennem dig vil alle jordens folkeslag blive velsignet. Det er et meget, meget centralt skriftafsnit i Bibelen. Og vi kommer til at grave dybt. Abraham bor altså i Ur i Kaldæa, og Gud kalder Abraham til at forlade det land, det område for at drage til et land, som Gud vil give ham og hans slægt. I tilknytning til det her løfte om at få et land, giver Gud også Abraham løftet om, at han vil blive stamfar til et stort folk.
Abraham bliver, kan vi se i bakspejlet, stamfar til jøderne, og på den måde den første jøde. Men velsignelsen er langt mere omfattende, end det jeg netop har nævnt. Løftet var nemlig, at i ham, igennem Abraham, der vil alle jordens slægter blive velsignet. Abraham fik de her mægtige løfter af Gud 2000 år inden Jesus kommer. Og i tro på basis af det løfte, der pakker Abraham kufferten og sadler kamelen og drager afsted ud i noget, han ikke aner, hvad er. Vi kan sige, der er to aspekter af den her velsignelse til Abraham. Der er for det første den åndelige velsignelse. Nogen vil sige, det er den vigtigste del af løftet, af pakten. Den åndelige, kernen i den åndelige velsignelse, det er, at i dig skal alle jordens slægter velsignes. Hele verden vil opleve velsignelse på grund af Abraham. Løftet er knyttet til løftet om, at han vil få et afkom. Og den dag vil komme en, som vil knuse slangens hoved, som var det første løfte, der blev givet. Da Kristus kom, der var han af Abrahams slægt. Han var jøde. Og vi ved, at velsignelsen har flyttet til hele verden i 2000 år og i årene forinden. Vi sidder her i aften som et levende bevis på, at Guds løfte til Abraham om, at i ham skal alle jordens slægter velsignes til alle tider, at det er gået i opfyldelse. Det andet aspekt af pakten med Abraham, det var en national velsignelse. Gud giver Abraham løftet, jeg vil gøre dig til et stort folk. Som en naturlig følge af den her nationale velsignelse, giver Gud Abraham løftet om et land. Altså, du vil få et afkom, du vil få et folk, du vil få et land. Det er en national velsignelse, som Abraham får. Han kan ikke kigge på sine 10 børn og kigge efter, hvem mon det bliver af dem, som skal, for han havde ingen. Det var ikke et problem, da han var 37. Men da han nærmede sig de 100, og han stadigvæk ingen havde, der ved vi jo, at det begyndte at blive et problem for ham. Den her pagt med Abraham og de her løfter, de er interessante, fordi de er uden betingelser. Nogle af Guds løfter er betingede. For at vi kan se dem opfyldt, der skal vi gøre noget. Det har intet med frelsen at gøre, men det er bare nogle betingelser. De løfter, Gud giver Abraham, er ubetingede. De er vil blive opfyldt, uanset. Uanset Abraham, uanset hans efterfølger, uanset hvad der i øvrigt eller sker i verden, de løfter kommer til at blive opfyldt. De uden betingelser af nogen art. Hvis Israel som nation vil være ulydig, ja, så vil, eller være lydige, så vil de opleve kaskader af velsignelse. Det så vi i 5. Mosebog, kapitel 27 og 28. Kaskader af velsignelse vil hvile over dem. Det her er anderledes.
Hvis Israel ikke opfyldte loven, så vil forbandelser ramme, de vil komme i landflygtighed osv. De var betingede. Og vi kommer til at læse om det hele. Dommerbogen er et glimrende eksempel på, at de var ulydige. Og Gud straffede dem med fjender, der kom ind, og alt muligt andet. Og enkeltpersoner er der i dommerbogen eksempler på, når de ikke fulgte Guds ord. Så de var betingede. Løfterne til Abraham er uden betingelser. Det afgørende er, at vi forstår, at pakten med Abraham, det vil sige løftet om, at Abraham, fra ham vil der udgå velsignelse til alle jordens folkeslag, samt løftet om, at fra Abraham vil der udgå et folk, og at hans efterkommere vil få et ganske bestemt land, at det vil ske uanset, fordi Gud har villet det. Og når Gud vil det, og meddeler det i form af et løfte, så kommer det til at ske. Det er fuldstændig klart. Det er ikke til diskussion. Vi kan lukke vores øjne op, og vi kan se det. Det er sådan, det er. Lad mig sige lidt om den åndelige velsignelse. Vi kan i vores tid forholdsvis let forholde os til den åndelige velsignelse. Vi er jo en del af den, alle jordens folkeslag. Vi hører rapporter om fra nord, syd, øst og vest osv., og sådan har det været i 2000 år. Det handler kort sagt om, at jøder og hedninger kan få del af den velsignelse, Gud har givet ved at komme til tro på Kristus. Det er den åndelige velsignelse. Det var knap så enkelt at forholde sig til den åndelige velsignelse for de første kristne, som det er for os. Da Peter prædikede lige efter pinsedagen i Apostlenes Gerninger 3, så henviser han til, at Moses havde udtalt en messiansk profeti. Kristus ville fremstå som en profet af Moses kaliber. Så rent pædagogisk siger Peter til de her jøder, der står og lytter i Jerusalem, så leder han deres tanker hen på Moses. Jøderne var velorienteret i hele det her hændelsesforløb. De nikker, de er med på det. Peter knytter så Moses profeti sammen med pakten til Abraham. Moses sagde, kan vi læse, Herren jeres Gud vil sende jer en profet som mig. Han skal udgå fra jeres eget folk. Lyt til alt, hvad han siger til jer. Samuel og de profeter, der var senere end ham, har også alle sammen talt om det, der er sket iblandt os i de her dage. I er profeternes efterkommere, og I er aftagere til den pagt, som Gud oprettede med vores forfædre. Som en del af pakten gav Gud følgende løfte til Abraham. Gennem en af dine efterkommere vil alle jordens folkeslag blive velsignet. Da Gud sendte sin tjener, blev han først sendt til jer med den lovede velsignelse, som I alle sammen kan få del i, hvis I vender om fra jeres onde gerninger. Peter siger altså, at hedningerne vil få del i den åndelige velsignelse til Abraham, selv om han tilsyneladende ikke forstod konsekvensen af det, inden han kom hen til Cornelius. Og selv der forstod han det ikke. Han måtte til en kammeratlig samtale med Paulus, inden han for alvor forstod, hvad det betød, at den åndelige velsignelse gælder dem, der kommer til tro på Kristus, jøder såvel som hedninger. Derudover, altså, den åndelige velsignelse er forbundet med personlig tro. Så enkelt er det. Paulus siger præcis det samme. Vi kunne tage flere steder. Romerne 4. Det hele bygger altså på tro, og dermed bliver opfyldelsen af løftet en gave. På den måde er der heller ingen tvivl om, at løftet virkelig bliver opfyldt. Og løftet gælder ikke kun for dem, som lever under Toraen. Det er ikke kun jøder.
Men for alle, som regner sig for Abrahams børn, fordi de har den samme tillid til Gud, som Abraham havde, altså tro. På den måde er Abraham blevet far til os alle, som tror, jøder og hedninger. Den åndelige velsignelse gælder alle. Og Paulus fortsætter på den måde med sin argumentation, og det behøver vi ikke at gøre mere ud af. Lad os se lidt på den nationale velsignelse, som vi snakkede om. Den nationale del af velsignelsen havde nær tilknytning til løftet om landet. I de første løfter til Abraham bruger Gud fraser som: tag afsted til det land, jeg vil vise dig, og jeg vil give dette land til dine efterkommere. Den her del af pakten er jo kontroversiel. Det var den på Josfas tid, og det er den i allerhøjeste grad i dag. Hvem har ret til det land, og hvorfor? Så Guds løfter til Abraham om landet gjaldt en gang, og de er højst aktuelle den dag i dag. Løftet om landet bliver gentaget hele vejen igennem Bibelen. Vi taler ikke om en sidebemærkning i Ordsprogernes bog, som vi har været svært ved at fortolke. Det er et gennemgående tema hele vejen igennem. For eksempel skriver David i en salme i Krønikebogen, kan vi læse den: han holder altid sine løfter, er trofast gennem tusinde generationer. Han står bag sin pagt med Abraham, det løfte han højtideligt afgav til Isak. Han bekræftede den over for Jakob som en vedvarende pagt eller evig pagt med Israels folk. Jeg giver jer Kanaans land. Det er David, der siger det mange år senere. Og sådan kan vi fortsætte, og vi kan få tingene bekræftet igen og igen. I 1. Mosebog 13, altså efter velsignelsen i kapitel 12: jeg vil give dig og dine efterkommere hele dette land til evig eje, siger Gud. Og vi kan fortsætte i 1. Mosebog 15. Men senere talte Herren til Abraham i et syn: vær ikke bange, Abraham, for jeg er med dig, og jeg vil belønne dig rigeligt. Men almægtige Herre, udbrød Abraham, hvad skal jeg med din velsignelse, hvis jeg dør barnløs? Min tjener Eliezer kommer til at arve min rigdom, for du har jo ikke givet mig en søn. Men Herren svarede: nej, han skal ikke være din arving, det skal din egen søn. Gud bekræfter igen og igen, at det bliver, som jeg har sagt. I 1. Mosebog 15 igen: Herren fortsatte: ja, Herren, som førte dig fra din hjemby Ur for at give dig det land, du nu bor i. Men Abraham indvendte: almægtige Herre, hvordan kan jeg være sikker på, at du vil give mig det? Ærlig tvivl, det er fair. Hvordan kan jeg være sikker på det? Her bor jeg. Jeg har ikke engang så meget jord, jeg kan begrave min kone, hvis hun skulle dø. Så hvordan og hvorledes? Dine efterkommere skal blive talrige. Du skal blive far til mange folkeslag, og så videre. Denne pagt skal fortsætte fra slægt til slægt til evig tid. Lad mig fortælle jer lidt om, hvad en pagt er for noget. Det er jo populært, kan man sige, en aftale. Men det var et velkendt fænomen, at man indgik venskabspagter ved en bestemt ceremoni. Man skar et dyr i to halvdele. For eksempel en kalv eller en okse. Så lagde man hver halvdel et stykke fra hinanden. Ceremonien har været kendt i stort set alle mellemøstlige lande og andre dele af verden. Når så de to halvdele lå over for hinanden med en vis afstand, så gik de to parter, som ville indgå en venskabspagt, så gik de imellem de to halve dyr.
Den her enkle ceremoni, den bandt familier og lande og områder så tæt til hinanden, at vi kan ikke forstå det i dag. Det var ubrydeligt, når de havde indgået sådan en aftale. Den var bindende på alle tænkelige måder. Man ved, at sådanne venskabspakter, inklusiv de medfølgende ceremonier, fandt sted i Kina så sent som for godt 100 år siden. Der brugte man ikke en okse, man brugte en hane, og så skar man den her hane i to halvdele og lagde, som jeg fortalte jer. Samtidig ville man enten før eller efter ceremonien tage et stykke flot dekoreret tapet, som man satte op på væggene, og hvor der var indvævet kokke i mønstret. Og så vil man rive tapetet i to stykker, og så vil den ene part, der var med i pakten, få den ene halvdel af tapetet, og den anden del vil få den anden del af tapetet. Og så havde hver familie sin del, og så kunne der gå mange år, og på et eller andet tidspunkt ville der opstå et eller andet problem. Og så vil den ene sige, nej, vi har indgået en venskabspagt, hvordan kan vi vide det? Jo, vi har tapetet, kom med jeres tapet. Og så satte de tapeterne sammen, og hvis tapeterne, de passede, så vidste de, det er ubrydeligt. Vores venskab består. Ingen konflikt imellem os. Det var sådan, det var, sådan var skikken. Gud indgår en evig venskabspagt med Abraham, nøjagtigt på den her måde. I 1. Mosebog 17 læser vi, hvordan og hvorledes de gik for sig. Hvordan dyr bliver halveret. Her går Abraham og Gud ikke sammen igennem. For det er Gud og Gud, og Abraham er et menneske. Men da Abraham har gået igennem de to dyr, og det bliver mørkt, der kommer en fakkel fra Gud og går igennem som en repræsentation af, hvem Gud er. Og på den måde er det blevet bekræftet. Senere læser vi om, at Abraham var Guds ven. Det er ubrydeligt. Det er ubrydeligt. Og det er det ord, Gud vælger. Han indgår en pagt. Da Abraham var 99 år, så minder Gud Abraham om den pagt. Den er jo ubrydelig, siger Gud til ham. Det er let at forstå. Hvis Abraham har syntes, at han havde brug for at få løftet bekræftet, for udsigterne til, at den skulle gå i opfyldelse på alle måder, det var mildest talt ikke opmuntrende. Lad os læse. Jeg opretter en pagt med dig. Jeg lover dig, at dine efterkommere skal blive talrige. Abraham bøjede sig med ansigtet mod jorden i ærefrygt, og Gud fortsatte. Dette er mit pagtsløfte til dig. Du skal blive far til mange folkeslag. Jeg vil også give dig et andet navn. Du skal ikke længere hedde Abraham, men Abraham, for du skal blive far til mange folkeslag. Mange folk vil se dig som deres far, og konger skal nedstamme fra dig. Denne pagt skal fortsætte fra slægt til slægt til evig tid. Den er ubrydelig. Sådan foregår det. Gud fornyer den med Isak. Han fornyer den med Jakob. Da Josef ligger på sit dødsleje i Egypten, så forlanger han af sine børn og af sine brødre, når I kommer tilbage til landet. Der skulle gå 400 år, så skal min ben med. Jeg vil begraves i det land. Det er sådan der. De var 100% sikre. Hvorfor? For det var en pagt. Vi er ikke vant til, at politikere de står frem på fjernsynet, og så lover de det og det og det og det og det, og så bliver de valgt. Og så finder de alle mulige undskyldninger for, at det ikke kunne lade sig gøre. Og nogen kunne få den tanke, de var meget interesseret i at blive valgt. Det bliver gentaget igen og igen og igen og igen.
Nu står Josva for at skal ind i landet. Løftet om landet er blevet gentaget utallige gange. Følelsesmæssigt, teologisk, rent praktisk har det været en uopnåelig drøm. Derfor har det også efterladt et overvældende indtryk, da Gud taler til Josva. Efter at Moses var død, sagde Herren til hans medhjælper Josva, Nuns søn: "Min tjener Moses er død, nu er det dig, der skal føre israelitterne over Jordanfloden og ind i det land, jeg vil give dem. Hvad jeg sagde til Moses, siger jeg til dig: de områder i Europa, i landet, skal tilhøre jer." Så sagde Josva til folkets ledere: "Gå rundt i lejren og sig til folket: gør jer klar, for om 3 dage går vi over Jordanfloden for at tage ind i det land, eller for at tage det land i besiddelse, som Gud har lovet os." Det har været voldsomt. Hele folket står ved Jordans bred, på østsiden af Jordan, lige over for Jeriko. De kan se ind i landet. De har hørt om det her, om de her løfter til Abraham. De har boet i Egypten. De fik at vide, da de gik ud: det handler ikke om at komme ud af Egypten. Det handler om at komme ind i et forjættet land. Det er det, det drejer sig om. Og nu siger Josva og råber til dem: om 3 dage. De kneber sig selv i armen. Om 3 dage. Også nogen, der har sagt: ja, det vil jeg nu se, inden jeg tror på det. Om 3 dage. Det må være forunderligt, når mennesker, der har stolet på Gud, længtes efter at se nogle ganske bestemte ting fra Gud gå i opfyldelse, når beskeden kommer om 3 dage, min ven. Jeg vil også gerne, I skal tænke på, hvor mange mennesker, der levede og døde i troen på, at Guds løfter til Abraham, de holdt, men som aldrig så dem. Moses så det heller ikke. Vi har prøvet at sige, at Guds pagt med Abraham, både den nationale del med løftet om landet, og den åndelige del med løftet om velsignelsen for alle jordens slægter, var en evig pagt. Det slutter altså ikke med Josva. Når vi kommer til profeterne, så vil vi se, Jeremias, Esajas, Ezekiel siger: løfterne gælder stadig. Hvad problemer stod Jeremias overfor? Jeremias sad i Israel, mens folket var i landflygtighed i Babylon. Hvad siger Jeremias til dem i sin profetier og sender breve til dem? Hvad skriver han og siger? Der er intet ændret. I kommer tilbage, for landet tilhører jer. Det er en evig pagt. Og så den fortsætter det hele vejen igen, som vi kommer til at se. Ezekiel går så langt som til at sige, at så lang tid som månen står op, og solen står op, og der er dag og nat, lige så lang tid holder de løfter, jeg har givet til Abraham. Ezekiel sad også i Babylon. Det er at stole på Guds ord. Det evige løfter. De uden betingelser. De kommer til at gå i opfyldelse. Så konklusionen er: Gud vil altid stå ved sine løfter.
Det mærkelige er, at vi er en generation, der har oplevet at se det ske. De sidste 60 år er det sket for øjnene af os. Israel har på trods af alle odds fået deres land tilbage. Det er interessant, at bibeltroende mennesker op gennem historien har sagt, de kommer tilbage. De kommer tilbage. De vil få deres land igen, for Guds løfter er evige løfter. De gælder landet. Jamen, det kan ikke lade sig gøre. De er spredt over hele verden. Hvordan kan de blive enige om det? Kan de nedsætte en komité? Hvordan? Det er sket. Og der er skrevet tykke bøger om, hvor forunderligt det er sket. Og så nu til det sværeste af alle spørgsmål. Var Gud uretfærdig, da landet blev erobret? Det er et gigantisk spørgsmål. Vi har set, at Gud ville det. Og i og for sig er der ingen grund til at sige mere. Hvis Gud vil det, og Gud har givet løftet om, I får landet, så er det sådan. Og så er der ingen grund til at diskutere flere ting. Der er ingen grund til at diskutere mere. Det er sådan, det er. Men det er jo sjældent, vi er tilfreds med det. Så vi prøver at finde nogle argumenter. Og det gør vi så. I 1. Mosebog 15 læser vi, at da Gud indgik pakten med Abraham ved den ceremoni, jeg har talt om, hvor dyrene bliver skåret i to halvdele, der siger Gud til Abraham, og det her er fra den autoriserede, først i det fjerde slægtled skal de, det vil sige Abrahams efterkommere, vende tilbage hertil, altså efter opholdet i Egypten. For målet for amoriternes synd er endnu ikke fuldt. Målet, det er en skål. Et målebæger. Et målebæger. Målebæret for amoriternes synd er endnu ikke fuldt. Der var altså en grund til, at jøderne må vente alle disse år på at få deres land. Målet var, for amoriternes synd var endnu ikke fyldt. På samme tidspunkt, som Gud sværgede, at han ville give jøderne landet, så informerer han Abraham om, at amoriternes synd endnu ikke var nået til det punkt, hvor der måtte gøres noget ved det. I 5. Mosebog 9, 4-5 læser vi. Når Herren har ryddet dem bort foran jer, og jeg giver jer landet i besiddelse, må I ikke sige, Herren hjælp os for det, vi fortjente det. Nej, det er ikke jer, der fortjener hans hjælp, men dem, der fortjener hans straf. Han driver dem ud af landet på grund af deres ondskab. Og for at opfylde sit løfte til jeres forfædre, Abraham, Isak og Jakob. Jeg kan forsikre jer om, at Herren ikke giver jer det dejlige land, fordi I har gjort jer fortjent til det. I er nemlig et stædigt og oprørsk folk. Men heller ikke det er nok til, at Gud ikke står ved sine løfter. Nej, Gud vil stå ved dem, selvom de er et stædigt og oprørsk folk. Moses fortalte altså folket, tro ikke, I får landet, fordi I er gode. Fordi Gud vil belønne jer, fordi I er noget særligt. Det er på grund af nogle menneskers ondskab, som bor i landet. Og den ondskab har nu nået et klimaks, jeg kan ikke se på det længere. Vi kan ikke være med til det, de må straffes. Det er så forfærdeligt, det der foregår.
Løftet ligger klart, men Gud har ventet flere hundrede år på, at amoriternes mål af ondskab skal være fyldt. Vi kan forestille os sådan det her målebæger. Og det drypper, dryp, dryp, dryp. Og vi kan se, nu er der kommet så meget i. Dryp, dryp, dryp. Bibelen beskriver det på en meget konkret måde. Vandet kommer dråb for dråb, lidt efter lidt fyldes bægeret. Og en dag er der en dråbe, som vil få bægeret til at flyde over. Det er det billede, Gud bruger om sin dom. Mennesker er i oprør mod Gud. Gud venter med stor tålmodighed, indtil enhver tænkelig mulighed for, at mennesker vender om, den er udtømt. Og ondskaben dag efter dag efter dag er som dråber, der går ned i bægeret, og til sidst er bægeret fyldt. Det var i princippet det samme, der skete ved syndfloden. Herren så, at menneskers ondskab var stor på jorden, at alt, hvad de ville og planlagde dagen lang, var ondt. Men ondskaben voksede ud over jorden. I Guds øjne blev verden mere og mere ond. Menneskerne var onde og fordærvede i bund og grund. Gud venter. Noah prædikede, og til sidst var der en dråbe, der fik bægeret til at flyde over. I beretningen om Sodom og Gomorra, der kender vi jo, hvordan at Abraham diskuterer med Gud. Hvad nu, hvis der er 50, hvad hvis der er 45, hvad hvis der er 30, hvis der er 10, og hvad så, og hvad så, og hvad så? Drøb. Drøb, drøb, drøb. Sodoma og Gomorra, de to andre byer, ondskaben var så forfærdelig, at vi kan ikke forholde os til det. Nu står israelitterne på østsiden af Jordan. Jeriko ligger på den modsatte side, midt i landet, set fra nord til syd. Og nu siger Gud, nu er bægeret fyldt. Ondskaben er så forfærdelig blandt de folkeslag, der er der, at nu bliver Josvas svær Guds svær, da dommen skal eksekveres. Man har lavet nogle arkeologiske udgravninger i mange af de kananæiske byer, og man har fundet en masse små statuer fra den tid, som blev tilbedt som afguder af kananæerne. De her statuer er på alle måder usandsynligt perverse. Tilbedelsen var ikke blot kendetegnet ved at være i åbent oprør mod Gud, men den involverede alle mulige slags perversiteter, som vi hverken kan tåle at snakke om, og ikke vil snakke om, og ikke vil forurene vores hoveder med. Statuerne var pornografiske af værste karakter. Værre end det værste, vi kan forestille os, som findes i dag, læser vi om. Er det ikke mærkeligt? Og vi tænker, når dråberne går ned i bægeret i dag, hvis Gud sagde til Sodoma og Gomorra, nok er nok, og bægeret blev fyldt dråb for dråb. Når han gjorde det med de kananæiske folkeslag i Israel, og siger, nu har vi ventet, de har fået chancen i 400 år, dråb på dråb på dråb, nu er det nok. Det er jo mærkeligt, at Jesus bruger det samme udtryk. Jerusalem vil blive trampet ned af fremmede folkeslag ind til den fastsatte periode af udløbet.
I den autoriserede læser vi, og Jerusalem skal nedtrampes af hedninger ind til hedningernes tider er til ende, eller ind til målet er fuldt. Indtil synden er så voldsom, at nu er nok nok. Det er det, Jesus siger. Præcis det samme. Indtil målet er fuldt. Og vi kunne finde det samme fænomen i åbenbaringen. Det, jeg har sagt, forklarer jo ikke i den forstand noget, men Gud har sin grunde. Og det er det, som Bibelen giver som grundlag. Så kan vi så sige, os der har så ondt af det. Er vi meget bedre? Kan vi leve med ting? Jamen, vi kan tage mange eksempler. I vores århundrede er der blevet slået flere ihjel i krige. Og vi taler ikke om nogen 100.000 stykker. Vi taler om millioner på millioner af mennesker, der blev slået ihjel under 1. og 2. verdenskrig. Og Danmark deltog. Vi kan sige, at da de allierede under krigen havde vundet kampen, der var ikke mere at gøre, der blev de allieredes generaler enige om, at tyskerne skal straffes så forfærdeligt, så de aldrig glemmer det. Og man bliver enige om at bombe Dresden. Dresden var Europas smukkeste by. Hadet var så voldsomt, at de allierede bombede på en nat Dresden, og man er usikre på, om der døde 60.000, 70.000, 80.000 eller 90.000, for mange af dem blev aldrig fundet. Der var ikke én god grund til at gøre det andet, end at vi skal have dem slået ihjel. Det var dem, vi hedder med medaljer. Det er sådan, tingene måske hænger lidt sammen. På vores sygehuse, der slår vi 20.000 babyer ihjel om året i Danmark. I hele Europa er det så store tal, at vi kan ikke forholde os til det. Drøb, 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 drøb. Hvornår er nok nok? Det er jo barske ting, vi snakker om. Men jeg prøver ikke at retfærdiggøre nogen som helst ting. Jeg siger, at Gud har sin vej. Det var ikke fordi jøderne bare skulle derind. Det fik de at vide. Det er fordi amoritternes synd. Målet er snart fuldt. Og så gik der 400 år. Der var nok nok. Det er sådan, det er. Nu kunne jeg have valgt at fortælle jer nogle af de gode historier. Det har jeg så ikke gjort. Men så tænkte jeg, at jeg kunne måske gøre noget andet. Her inden kaffepausen. Og så prøver vi at se, om det kan lade sig gøre. Da jeg var meget grøn og ung, 15-16 år, der stiftede vi bekendtskab med Negro Spirituals. Det var noget, der ville noget. Det var ikke kun mig, der gjorde. Det gjorde Elvis Presley også. De sagde, at Elvis Presley, det der gjorde, at han blev den sanger, han kom for øvrigt fra et pinsehjem, som nogle af jer måske ved. Og jeg var i tvivl om, at jeg skulle tage Elvis Presleys udgave i aften, eller The Golden Gate Quartets udgave. Det bliver så The Golden Gate Quartets
udgave af, hvordan Jericho faldt. Og det kører vi så nu. Jeg kan fortælle jer, at der er jo nogle, de har gravet, og de her mure, det var jo ikke sådan en halvstensmur, det kan jeg fortælle jer. De var flere meter tykke, med mellemrum imellem, som man faktisk kunne, og så byggede man ovenpå og så videre, og det var der, Rahab boede. Det er så gode historier, og jeg er så fristet til at fortælle dem, for de har så mange åndelige lektier i sig. Men nu blev det nøjes med den her sang. Og så inden kaffepausen, så kan jeg fortælle jer om, at en præst kom på besøg i sådan en lille landsbyskole for nogle år siden, hvor de stadigvæk havde de gamle systemer herude på, i Danmark, ude, langt ude på landet, for at tjekke af, at alt foregik efter forskrifterne. Og drengen kommer ind i sådan en 5. klasse, og står og kigger, og skal følge med i, hvordan er blevet, så siger han, det er den her, en af de her drenge, siger han, må jeg lige afbryde og spørge efter, hvad hedder du, min ven? Jeg hedder Søren. Jamen, kan du sige mig, hvem der væltede Jerikos mure? Søren var kigge lidt ud i luften, så sagde han, jeg kan garantere for, det var i hvert fald ikke mig. Så læreren bliver lidt forlegen, og han tænker, at eller hun tænker, at hun må hellere finde anledning til at ringe til forældrene og sige, at de har haft den her lille optræden i skolen, her episode, og sætte dem ind i situationen, og det gør hun. Hun ringer til Sørens forældre og fortæller dem om, at præsten har været der, og at Søren han har givet præsten svar. Og faren han bliver lidt irriteret og bøs i stemmen, og siger, da læreren er færdig med at snakke, ja, hvis Søren siger, at det ikke var ham, så kan jeg sige, så er jeg ikke ham. Så det opgav læreren. Hun kom ikke videre med den snak. Så var der så, ikke så lang tid efter, møde i skolebestyrelsen, og der var et kommunalbestyrelsesmedlem med, der sad der. Og episoden, den bliver så genfortalt der. Og inden inspektøren er færdig med at fortælle den her episode, så tager byrådsmedlemmet, så tager han ord og siger, at jamen det er jo, hvad der kan ske, hvis det er sådan, at Søren siger, at han ikke har gjort det, så har han jo ikke gjort det. Men så må kommunen jo træde til og så sørge for, at udgifterne bliver dækket. Så er der kaffe.